Så vil jeg lige vise, hvordan den nye måde til op på den måde, der hedder top-down. Det er for at spare miljøet for nogle partikeludledninger. Det skulle være med til at reducere partikeludledningen op til 80%. Man tager 2 stykker træ, ikke for store, cirka på din underarms tykkelse. Det er sådan, det man skal bruge efter, sådan til det flækkes. Så lægger man med bagsiden nedad. Her i ovnen her. Og så har man en rigtig godt optænding. Skal have lidt godt med det. Så lægger man først 4 stykker på den ene led. Og så har man 4 stykker på den anden led også. Og så tager man lige 2 optændinger her og lægger ind imellem. Så man lige kan få lidt ild derinde også. Ups, den vil ligge. Og så lægger man lige det sidste lag ovenpå igen. Og så lægger man 2 mere optændings her foran. Så lige den bagside ned også. Og så tænder man den op. Og så er det godt med luft, at det hele er åbent. Og så er det for hvor man har, kan man lige lade lågen stå lidt på klem til at starte med, hvis ikke man kan give den lidt luft med askeskuffen, som jeg gjorde her. Og stå lidt på klem, med her, og så slukker man sådan bare, og så har vi top-down-optændingen. Og det gode ved den, det er, at vi har den høje temperatur med det samme heroppe fra torken af. Så vil sige, at gasseren bliver brændt af med det samme. Og så det brændes ned af i bålet, i stedet for førhen, hvor vi havde tændt op fra neden af, hvor vi havde en kold luft. Hvad skal man sige, at op igennem det kolde træ, og så havde partiklerne her. Her får vi partiklerne brændt af med det samme, fordi vi har den høje temperatur med det samme op ovenad. Det er en top-down-optænding. Som sagt er med til at spare miljøet på op til 80% af partikeludledningen.